Tidlig morgen i Hamburgskoven nord for Sundby på Lolland. En lille gruppe motionister på den daglige løbetur, som godt kan snige sig op på en halv snes kilometer. Manden i den gule førertrøje er den 78-årige Johannes Nielsen, som ikke umiddelbart synes trykket af alderen. Hvem er Johannes Nielsen? Han er en gæv fyr, men han vil også gerne være en gæv fyr. Han vil gerne stjæle billedet, hvis han kan komme afsted med det. Johannes slås for det, han nu synes er rigtigt. Og han slås for det, dem han repræsenterer, synes er rigtigt. Han er et livsstykke uden lige, et energibund. Han var en hurtig mand. Hvis han havde fået sale, så red han per omgående, og samtidig så gik det nok lidt for stærkt, jo. Han har måttet tage nogle store skuffelser. Det har aldrig været at mærke. Han får noget positivt ud af alt. Hvordan han bærer sig ad, det kan jeg slet ikke finde ud af, for det mestrer jeg slet ikke selv. Vi har startet det små, og vi kunne begynde forfra. Et energibund, som måske er løbet lidt for stærkt. En gæv fyr, der har taget både sejre og nederlag som noget positivt. Vi har forsøgt at tegne et portræt af Johannes Nielsen, uden garanti for, at de mange subjektive vidnesbyrd i skudsmålsbogen nødvendigvis giver det helt rigtige billede af personen. Vores beretning begynder omkring 1944, hvor den 27-årige Johannes indtager Nykøbing Falster fra søsiden. Gamle postkort i festlige kulører giver et indtryk af storstaden. Johannes er på dette tidspunkt arbejdsmand. Han har været elev på Ollerup Gymnastikhøjskole. Han er lige blevet gift, men må forlade hjemegnen eftersøgt af tyskerne for deltagelse i flere sabotagehandlinger. Han bliver nu formand i et lokalt entreprenørfirma. Ja, jeg har jo kendt Johannes, siden han var elev på Gymnastikhøjskolen. Og ham kan man karakterisere som åben og umiddelbar og fantastisk slagfærdig. Johannes Nielsen, det var ham, og jeg kendte i mange år. Siden 1945. Jeg kom her til byen i 1945 som politimand til en flygtningeforlægning, tyske flygtninge, og der var Johannes Nielsen lige ankommet også og i gang med at ombygge og opføre barakker til tyske flygtninge. Det var firmaet Clemmensen og Nielsen. Han havde jo en partner i mange år, men Clemmensen så man ikke så meget til. Det var Johannes Nielsen, der var den ufarende. Meningen var, da vi blev gift den 1. i 8. 1943, vi havde købt hus i Nordsjælland, og der skulle min mand Johannes Nielsen drive entreprenørvirksomhed fra, og jeg skulle passe en sommerbutik, købmandsbutik. Da han så havde et job hernede i Nykøbing Falster, der kun skulle vare 3 måneder, så efter brylluppet, så flyttede vi herned og boede i en lejlighed inde i Nykøbing Falster. Så var det hus, vi bor i nu her på Toftevej 4, det var bygget. Det var egentlig en pengeanbringelse, men det blev til, at vi flyttede ind, og nu har vi efterhånden boet her i 51 år. Jeg har jo kendt Johannes Nielsen siden ca. 1947. Jeg var netop kommet hjem i min fars mur- og entreprenørforretning, og Johannes han havde lige stiftet sit selskab sammen med kompagnonen Clemmensen. Og vi fandt jo sådan set gensidigt hurtigt ud af at holde lidt øje med hinanden. Vi var jo klar over, at nu var der kommet et par nye entreprenører på banen i landsdelen, der ville fremad, og vi fik der også bygget et par ret pæne forretninger op. Johannes, det blev nok den største. Han havde også, skal vi sige, de største albuer og var utrolig initiativrig. Han kørte med albuhue og dokumentmappen i en livrem, og så kørte han på en motorcykel med gummistøvler. Hovedkvarteret, det var en skurvogn nede på havnen, men det er jo blevet meget, meget anderledes og meget større i mellemtiden. Der var energi i de mennesker. De gjorde noget ved det. Og det var jo ikke længe før, at Johannes sagde til mig, jeg var på det tidspunkt formand for Murlaug. Det her, det går ikke. Vi må fandme have samlet alle de der mere eller mindre store entreprenører sammen. Og det kørte vi så rundt her på Lange Falster og fik dem samlet. Han starter jo meget ofte 5:00 om morgenen. I øjeblikket er det med at løbe, men ellers har det jo været
med arbejde, ud og se, om folkene kom til tiden, når de skulle møde 6:30, så var chefen der. Og det ved jeg, de respekterede ham meget for. Der var ingen, der turde våge at komme for sent. Sådan gik så årene jo. Ja, Johannes har fik etableret sig godt. Og har jo en energi uden lige. Manglede de noget på arbejdspladsen, så kom han hjem og hente den. En dag tog han min grugkedel, fordi de skulle varme noget beton, fordi de skulle støbe noget, og det var koldt. Og ja, sagde han til manden, han sendte, du må passe på, du skal gå tidligt, inden min kone stod op. Der skal albuer til for at lave sådan en forretning, som de laver på så kort tid. Og det her, men der er på en pæn og behagelig måde jo. Jeg blev ansat i firmaet Clemmensen & Nielsen den 1. april 1958, altså for noget, der ligner en 36 år siden. Og jeg var den første funktionær, der blev ansat i firmaet. Og jeg kan lige så tydeligt huske, at jeg kom den første dag, hvor Johannes Nielsen først kom hjem hen under aften fra byggepladsen og slog med hånden og fortalte, at jeg hedder Johannes, og det er mig, du skal trækkes med en gang imellem, og så hørte jeg ellers ikke mere til ham. Vi var alligevel så kloge, så vi godt kunne finde ud af, at der var visse opgaver, som det var bedst at løse i fællesskab. Så allerede i begyndelsen af 60'erne, så fik vi startet et betonselskab. Vi fik bygget et par fabrikker til færdigbeton, og det medførte også senere hen, at vi stod og manglede sømaterialer, så vi fik stiftet et mindre rederi og købte et godt sten- og ralsurfartøj, og det havde vi sådan set meget fornøjelse af. Vi så vel i grunden aldrig ret meget til ham i barndommen. Han har ikke gået meget i vejen derhjemme i vores opdragelse. For enten var han om dagen ude på byggepladserne, det var ham, der så efter byggepladserne, og så om aftenen, der sad han så i møder, enten i kommunalbestyrelsemøder, eller i amtsrådet, eller i andre møder. Så han var i grunden sådan aldrig rigtig hjemme. Johannes er en rigtig entreprenør, og til det hører at være optimistisk, ukuelig og uimponeret. Sådan har Johannes altid været. Han har tordnet igennem med de synspunkter, han ønskede i de 21 år, han sad i entreprenørforeningsbestyrelsen. Det er faktisk rekord. Der slap han ikke en sag, før den var til den sidste, det aller sidste komma tykket igennem med alle, indtil han havde fået de andre med på ideen. Der er altid sket utrolig meget omkring ham. Og altid nye gøremål, han skulle til. Altså hans kalender, det var jo noget med, når mor om morgenen skulle vide, hvor er han henne i verden, så var hun henne og slog op i kalenderen for at se, hvad har han nu at møde og aftaler i løbet af den dag. Men han ringede altid omkring frokosttid for lige at høre, hvordan det stod til og hvad der var sket. Og han er altid kommet hjem om aftenen. Han kunne ikke fordrage at sove på hoteller, så uanset om han var til møde i København, så sov han i sin egen seng, uanset hvor sent det var. Og så op 5:00 om morgenen. Firmaet det voksede jo fra starten i 45 og så op til sidst i 70'erne til en medarbejderstab på cirka godt 100 funktionærer og 100-200 timelønnede arbejdere. Og med en omsætning på vel nok noget, der ligner en 75-100 millioner kroner. Og så blev der købt 3 andre huse, hvor der også havde folk og passede kontorarbejde og ingeniører. Og i 1976 så blev det hele flyttet ud til Industriparken. Og efterhånden var der ansat 300 mand alt i alt på kontor og arkitekter. Og de lavede arbejde helt færdigt fra projektering og til det stod klar. Han er jo en mand, der står meget tidligt op. Så vi har jo altid vidst, at hvis vi gerne ville have en konsultation, så kunne vi jo bare stille omkring morgenbordet 5:00. For der var han jo startet dagen, og så kunne vi jo bare være her. Og så vi egentlig ikke mere til ham før sådan ved 7:30 om aftenen, når der dengang det hed TV-aktuelt. For der kunne vi høre ham inde i stuen. Der sad han inde i stolen og snorkede højlydt. At være ansat hos Johannes, det var selvfølgelig meget spændende og interessant, fordi han er den type, der altid lader en prøve nogle ting. Og får man lave en fejl og får dumme sig med det,
så ligesom det vigtigste for ham, det var, at man havde lært noget af hende. Han har senere været i amtsrådet, og der har jeg også, jeg kan ikke huske præcis, jeg var der fra 72 til 78, og i den periode, og der har jeg rejst sammen med ham, og det er stadigvæk det samme, at han har vældig fart på. Han vil gerne prøve noget nyt, og intet skal være usagt. Ingenting er umuligt, nu bare man selv vil, siger Johannes. Johannes sætter sit præg på egnen. Der er gang i byggevirksomheden. Der er møder i amtsråd, entreprenørforening og forskellige lokalnævn, men alligevel overkommer Johannes også at tage sig et par virkelige hjertesager, som formand for Ollerup Gymnastikhøjskole og den nyetablerede specialarbejderskole i Maribo. Han betød enormt meget for vores arbejde på skolen, for at få den til at køre. Han var manden, der fik gode idéer og kunne delegere dem videre. Først var jeg sammen med Johannes som bestyrelsesmedlem i bestyrelsen for Gymnastikhøjskolen i Ollerup. Senere blev jeg ansat som lærer på Gymnastikhøjskolen i Ollerup, og der var Johannes jo stadigvæk bestyrelsesformand, så det var i realiteten Johannes, der ansatte mig til det. Vi havde på skolen nogle elever, som kom fra Sakskøbing. Der var et forsorgshjem eller et hospital der, hvor handicappede blev skolet op efterhånden. Og Johannes og hans kollega Clemsen var absolut ikke blege for at tage sådan nogle folk ind, når de havde været igennem de primære kurser hos os, for at give dem det, vi i dag kalder beskæftigelsesvejledning og indføring og alt det, man laver i vores dage. Når det så viste sig, at Johannes ingen steder kom, så er han og har altid været et stort mandfolk, som ikke lader sig mærke med det. Vi har godt kunne lave noget, der ligner et skænderi, men så alligevel dagen efter snakke sammen som om intet var hent. 1971 kom jeg ind i Entreprenørforeningens bestyrelse, der var Johannes jo også medlem af bestyrelsen. Vi havde et meget, meget godt og meget hyggeligt forhold, for som I jo sikkert ved, så var han et ualmindeligt festet menneske. Til den indvielse holder Johannes en tale, fordi han havde arbejdet i det, der hedder totalentreprise. Og da han har sluttet sin indvielsestale, så går Johannes op på vippen i fuldt jakkesæt og springer på hovedet i vandet og svømmer en tur fra den ene ende til den anden. Og det havde jeg jo aldrig set før. Og skulle spise frokost på et fransk slot. Flot skulle det være. Fint skulle det være. Alle skulle være imponeret. Og Johannes, han synes gjaldt om at få et ordentligt bord, hvor man kunne sidde og få noget ordentligt mad, for nu er vi blevet sultne, vi har kørt langt i bus. Så han gik ind og valgte det bedste bord ud. Det var også mægtigt godt. Vi blev opvartet af tjenere, der stod en bag ved hvert bord. For det var nemlig der, præsidenten skulle have siddet. Men det havde jo Johannes valgt, og hvorfor skulle vi flytte os, som Johannes naturligvis på lollandsk forklarede de franske tjenere, så der blev vi siddende. Og da vi var færdige med maden, så trængte Johannes til noget motion, og da han ikke kunne nå at løbe 10 kilometer den dag, så synes han, det kunne være rart at demonstrere lidt Ollerup-gymnastik, så han slog nogle flikflak ned over plænen til dyb rædsel for disse meget nydelige, meget højtidelige, meget pæne franske, italienske damer, der stod og så på denne viking, der lå nøglerne ryge ud af bukselommen for at komme ordentligt rundt i flikflakken. Og jeg erindrer blandt vores mange rejser, at vi engang var i Paris, hvor vi var ude ved Eiffeltårnet, og vi var lidt sent på den, og så bestilte vi et par taxaer. Og så sagde Johannes, at jeg er sgu ligeglad med jeres taxaer. Jeg sagde, jeg skal nok løbe hurtigere ind til hotellet, I kan køre derind. Vi er både på Boulevard Haussmann, og som alle jo nok ved, så var der temmelig langt fra Eiffeltårnet til Boulevard Haussmann. Men han stod der alligevel og ventede på os. Og Johannes trængte til at løbe en tur i forbindelse med et eller andet vigtigt møde, og så måtte man altså løbe turen med ham. Det kunne være lidt anstrengende, blandt andet fordi det er svært at forstå, hvad Johannes siger, når han løber prustende afsted, men det var så omgangsvilkårene, og sådan var det. Han kunne godt være en hård banan gang imellem. Han kunne fare op, og han kunne blive vold, men han havde kontrol over sin vrede. Der var ikke noget med, at han væltede stole og borde. Det var det, jeg kalder en behersket vrede. Jeg synes samtidig, at
bestyrelsen blev lidt passiviseret, fordi Johannes' tempo var simpelthen for hårdt for dem. Det blev gjort i bedste mening, men det er svært, når der kommer en tornado fra Sydhavsøerne og meddeler, om 2 timer, der går om en færge hjem, og så skal vi altså have de her ting kørt igennem, og det blev de, og det blev også med godt resultat. Men jeg tror bare ikke, man kan gøre sådan i dag. Han var arbejdsgivermand. Det forhindrer ham absolut ikke i et meget snævert og tæt samarbejde med de faglige organisationer på arbejdersiden. Det var noget, der var meget frugtbart, synes jeg, at man holdt helt politikken ude af skolens funktioner. Min mor kom for skade en gang og lånte et sommerhus. Og det var den eneste gang, hun lånte sommerhus, fordi min far han tog afsted om morgenen klokken 6, og han kom hjem igen klokken 11. Og i weekenden, der gik han simpelthen rundt om bordet, ligesom Christian den anden nede på Sønderborg Slot. Der kom aldrig en entreprenør hen og skulle have et godt råd, uden de virkelig fik et godt råd. Han var altid parat og hjælpsom, og det kunne være rent organisationsspørgsmål, eller bare et spørgsmål på arbejdsmæssigt eller venskabeligt, så var Johannes faktisk parat. Johannes var en af de store entreprenører på disse kanter, eller rettere sagt, han var den største. Og når Johannes ved festlige lejligheder skulle fortælle om sammenholdet, så gjorde han meget ud af det kollegiale. Altså, vi var venner alle sammen og sådan noget. Men Johannes har altid været en dygtig forretningsmand, så jeg tror ikke, Johannes har foræret noget væk heller til de små entreprenører. For mit vedkommende må jeg sige, at der er vi sådan set altid blevet behandlet pænt af ikke bare Johannes, men også af hans medarbejdere i firmaet. Vi har lavet meget sammen med dem. Så jeg vil ikke sige, at Johannes han har været en af dem, der trynede de små entreprenører. Jo, min far han var jo en rigtig travl mand, og han havde meget travlt med sit job, og han har også travlt med politik. Og det kunne jo ikke undgås andet, end at os unger, vi blev lidt involveret i det, for vi blev da taget med ud til vælgermøder. Vi har lært af ham dels det, at når man går ind for en opgave, så gør man det 100%. Og man bliver aldrig for gammel til at lære noget nyt. For eksempel i en alder af 74, der begyndte han at sætte sig ind i, hvordan EDB virker. Og det har han jo også lært godt. Så nu har han en hel masse glæde af det. Johannes virksomhed, som hed Nielsen og Clemmensen og Nielsen, jo havde en nedtur, eller ret sådan en alvorlig nedtur. Men det jeg vil sige, der var det mest positive ved Johannes, det var, at det kunne du ikke mærke på ham. I slutningen af 70'erne er der for alvor byggekrise. Clemmensen og Nielsen kommer i økonomiske vanskeligheder, og virksomheden må afhændes til 2 af medarbejderne. Hvis jeg skal give et bud på, hvorfor det gik galt, så er det selvfølgelig flere af de ydre omstændigheder, men det er også, tror jeg, var en medvirkende årsag, at firmaet blev lidt for stort. På et vist tidspunkt gik det jo ikke Clemmensen og Nielsen så godt. De måtte jo kom jo ud i vanskelige økonomiske vanskeligheder, og måtte jo så se en eller anden betalingsdansning i øjnene. Men jeg blev ked af, da jeg hørte det. Det må jeg indrømme. Et så godt og kendt firma. Men jeg må sige, at Johannes tog det jo med knusende ro, og der var ikke noget med, at han gemte sig. Han stod sgu frit frem, og han tog det som det mandfolk, han egentlig er, som han er. Uden at der skal siges noget ondt om det, så var Johannes' politiske engagement og hans engagement i andre foreninger vel også en medvirkende årsag til, at det ikke helt gik, som det skulle. Som forhandlingspartner dengang, da han ville overdrage firmaet, det synes jeg også, han var regulær. Altså, men vi blev ret hurtigt enige om en pris. Og det var vigtigt for ham, at virksomhedens navn kom til at køre videre. Altafgørende for det var for eksempel, at det måtte ikke komme til at hedde Clemmensen og Nielsens efterfølger. For det, altså, der var stadigvæk liv i ham, og når der var liv i ham, så skulle der ikke være noget, der hed efterfølger. Den 1. december 1980, der afhændede han og Clemmensen firmaet Clemmensen og Nielsen.
og det blev overdraget eller solgt til undertegnet og så en kollega, som så kørte det meste af firmaet videre. Det var en god handel, der blev lavet for begge parter, og Johannes opnåede det, at han kunne gå med oprejst pande i byen og se alle de mennesker i øjnene, som han havde omgået alle de mange år. Trods en masse andre gøremål får Johannes nu tid til at realisere nogle af sine rejsedrømme. Han er 67, men mener nok, at han har fysik til en bjergvandring i Himalaya. Vi kunne også se, at vi var absolut i den gamle ende af det. Men der var en, som var ældre endnu, og han hed Johannes. Han var 67, og han lod sig ikke affærdige eller noget som helst. Han var helt tryg ved situationen. Og der sker hverken værre eller bedre, end at Johannes, han snubler og tager for sig med hånden for ikke at falde, og forstuver sin hånd, sådan at der var heldigvis 2 læger tilfældigvis med på turen, så de kunne lægge en god forbinding, og Johannes kunne vinde med. Men dagen efter faldt han en gang til. Han snublede og kunne ikke tage fra med hånden, fordi den var skadet. Og han beskadigede et ledbånd, og lægerne måtte flytte forbindingen fra hånden ned til foden. Og Johannes prøvede på at følge med, men det viste sig hurtigt, at det kunne ikke lade sig gøre. Han kunne ikke gennemføre den tur. Sammen med 2 hjælpere må Johannes humpe tilbage til en lille landsby, hvor han indlogeres hos en lokal bondefamilie. Så han blev efterladt af rejseselskab og sad der alene, omgivet af folk, der ikke kunne tale andet end nepalesisk. Så fik han fat i en af de gamle nepalesere der. Og som Johannes bagefter sagde, hvad gør man så? Man sidder og snakker der, det ene ord tager det andet. Hvad skulle jeg fortælle ham? Jo, sagde Johannes, jeg fortalte ham, hvordan man dyrker roer på Holland. Roer på Lolland. Og det beskrev jeg jo så grundigt for ham, og det så han ud til at være meget interesseret i. Vi andre fortsatte jo, og nogle dage efter blev vi indhentet af et hollandsk hold. Og de fortalte, at de var kommet igennem en landsby, hvor der sad en gråskægget europæer sammen med landsbyens ældste og holdt en vældig palaver på hver sit sprog. Det så ud som om Johannes, han var godt i gang med at blive valgt til borgmester. Bonden talte nepalesisk, Johannes talte lollandsk, de havde det fint med hinanden. Johannes har aldrig haft vanskeligheder ved at kommunikere. Det er ligegyldigt, hvordan folk er. Johannes går i dem og insisterer på at komme af med sit budskab og insisterer på at komme i kontakt med mennesker. Efter 8 dages ophold i landsbyen er Johannes så restitueret, at han kan vandre til nærmeste landevej, hvor han får kørelejlighed til hovedstaden Kathmandu. Da vi andre kom rundt og var færdige med vores tur, så mødte vi Johannes værbit og med turban og med stok og med stort humør. Og et par måneder efter, at vi var kommet til Danmark, fik vi hver en stor gul konvolut med et manuskript i. Det var Johannes' beretning om turen, og det er bestemt ikke beretningen om en fiasko. Tværtimod, den kunne godt hedde, hvordan Johannes besejrede Himalaya. Efter Himalaya får Johannes Nielsen, nu 73 år gammel, lyst til også at besejre Grønland, og i 1989 drager han nordpå sammen med nevøen Bent Michael Nielsen. Jeg kan huske, at vi var kommet ned til Jakobshavn, og vi fik lyst til at komme ud og se indlandsisen, og så styrte han op i byen og sagde, at der må være nogen, der kan finde på noget her. Og han fangede også en person, der kendte en, der havde et skib, og han fik fat i ham, der havde skibet, og han fik lavet en aftale, og vi manglede et par mennesker mere, der skulle med derud. Der vidste han, der var nogen, der boede på et andet hotel. Dem ringede han til, og han fik dem til overtalt til at tage med. Og sådan er det nok Johannes i nødskal, at der er en mulighed, og vi skal se at få det løst, og vi skal se at få et oplevelse ud af det, og han evner også at få grebet andre til at synes, at det er interessant. Så vandrede vi ud til indlandsisen, og vi havde et par andre mennesker med derude også. Og der var så en pige, Merete, der gjorde noget meget morsomt. Hun satte sådan lige pludselig et par glas, eller 4 glas på stenene og skænkede noget whisky op i glasene. Og så vender hun sig om til Johannes og mig og siger, nu manglede hun noget. Hun manglede nogle isterninger til det her whisky der. Det stod Johannes og kiggede lidt på, så kiggede han på mig, så siger han, unge knægt, du og jeg, vi kan vel sagtens ordne sådan en problemstilling. Og så smed vi alt tøjet, og så sprang vi på hovedet ud med misflærene.
I området nord for Thule møder Johannes Robert Peary, oldebarn af den amerikanske polarforsker, som var første mand på Nordpolen i 1909. Johannes vil prøve at rejse med hundeslæde. Det har han aldrig prøvet. Robert vil være sikker på, at der ikke var noget, der kom til skade. Det vil sige hans hunde. Johannes, det tænkte han ikke på. Det må Johannes om at selv finde ud af. Men da Johannes fik udfordringen, så sagde han jo ikke fra. Fordi når hundene kunne, så kunne han vel også. Og så kom vi så ud på indlandsisen og satte os på slæden der og kørte afsted med Robert Peary. Og det var sådan en tur, der tog adskillige timer. Og det at sidde og snakke med sådan en knægt, der fortæller noget lidt om, hvad livet er på indlandsisen, 400 kilometer nord for Thule, hvor vi så også kører i retning af Nordpolen. Og så Johannes, der sad der og spurgte lidt om til hans oldefar og hans far og hvad ved jeg. Det er livsbekræftelse. Og her bor han så, Johannes, som alle bliver nærmest forpustet af at tale om, og for hvem intet problem fejes ind under tæppet, og intet skal forblive uprøvet. Hvor kommer al den energi fra? Det er medfødt. Det er noget, jeg har efter min mor. Hun var utrolig energisk. Levede helt op til, hun blev 97. Og da hun var 95, der måtte vi give en ny plæneklæder på, for der kunne ikke starte den gamle. Så der er ingen tvivl om, det er nedarvet derfra. Han er spændende, det kan jeg godt sige. Han er spændende, og jo ældre jeg bliver, så synes jeg, at han bliver mere og mere spændende. Han har jo været med i politik i over 31 år, så der er jo lidt at leve op til. Og jeg må nok sige, at næsen følger med, for jeg kan ikke tage til et møde i Aalborg eller til et møde i København, uden at der kommer en hilsen til min far. Hvordan har gamle Johannes det, og hvordan går det her? Jeg stammer jo tilbage fra 30'erne, kan jeg huske arbejdsløsheden i 30'erne. Og nok er jeg havnet hernede som entreprenørhælderne, men jeg har jo også arbejdet som jord- og betonarbejder i København. Og jeg har arbejdet som murarbejdsmand i København. Og det var jo således, at jeg har jo tømmerhåndværker med derhjemmefra. Og det var jo sådan, at der kun tømmerhåndværker, når hun kom til København, og også ikke generede os for at melde os ind i jord- og betonarbejden. Vi havde jo arbejdet altid. Nu i dag har jeg jo ham som bestyrelsesformand. Og det må jeg sige, at det er jeg også meget glad for det. Han lever stadigvæk med i det hele, og glæder sig over de ting, der går godt for os, og ærger sig, hvis vi har problemer. Og han er stadigvæk aktiv. Jeg ved i hvert fald, at han i øjeblikket blandt andet er meget aktiv i et halmvarme værk over på Lolland, der han er formand. Ja, min far han er meget aktiv, specielt omkring ældreklubber og en masse forskellige foreninger. Han tager næsten hver uge ud og viser film. Han har rejst meget, og disse film, dem fortæller han om. Og det er tit og ofte, han samler 100 og 200 mennesker. Entreprenørvirksomhed, det er optimismens sejr over fornuften. Der har jeg sagt utrolig mange gange, og det tror jeg, der er masser af entreprenører, der vil give mig ret i. Han tager ikke sin sko af, når han går ind på de ægte tæpper, når han har været ude i haven. Det er det eneste, vi kan blive lidt uvenner over. Skulle jeg begynde på en ny afdeling, og så var entreprenørfaget igen. Det er helt afgjort. Det er dejligt, det er underligt.